Hej og velkommen til vores trin for trin guide til hvordan du bruger Pulsen Pro. I denne video viser jeg dig, hvordan du nemt og hurtigt kommer i gang. Pulsen sender blide mikrostrømme ind i håndfladen og stimulerer et akupressurpunkt, der er kendt for sin beroligende effekt. På den måde kan du nemt finde mere ro, mindske tankemylder og støtte en bedre søvn. Når du åbner æsken, finder du selve Pulsen Pro, en USB-C-oplader, en kort overskuelig vejledning, alt hvad du skal bruge for at komme godt fra start. Brug det medfølgende kabel til opladning. Lampen lyser, når den oplader. Undgå hurtigladere for at beskytte batteriets levetid. Hvis du har pacemaker eller epilepsi, anbefaler vi, at du taler med din læge, før du tager den i brug, bare for en sikkerheds skyld. Hold midterste knap nede et par sekunder, indtil lyset tænder. Nu er den klar til brug. Pulsen Pro placeres midt i din håndflade med metalcirklen imod huden. Her stimulerer den det punkt, der kaldes PC8, kendt for sin beroligende effekt. Et lille trick til at finde punktet. Knyt hånden løst. Det sted, hvor spidsen af din langfinger rammer, er præcis der, hvor den skal ligge. Start med at skrue ned for intensiteten. Brug plus- og minusknapperne til at finde det niveau, der føles behageligt. Du skal kunne mærke impulserne, men de må ikke være ubehagelige. Hvis du ikke kan mærke impulserne, kan det hjælpe at fugte hænderne let med håndcreme. Føles de for kraftige, kan du flytte den lidt længere ned mod håndroden. Punktet bliver stadig stimuleret. Alt efter behov kan du skifte mellem lav, mellem eller høj frekvens ved at trykke én gang på den midterste knap. Pulsen Pro kan bruges alene, men du kan også styre den via Nordics Puls-appen. Du kan styre tid, intensitet, frekvens direkte fra telefonen og gemme dine favoritindstillinger. Du kan læse mere om, hvordan du benytter appen i den medfølgende brugsanvisning. Pulsen Pro kan bruges, når du skal sove, når tankerne kører, eller når du har brug for ro i kroppen. Mange oplever størst effekt ved at bruge den regelmæssigt. Den slukker automatisk efter 20 minutter, medmindre du har indstillet en længere tid i appen. Du kan også altid slukke den manuelt, hvis du er færdig før. Der er ingen rigtig eller forkert måde at bruge Pulsen Pro på. Det vigtigste er, at du finder det, der virker for dig. Vi glæder os til at høre, hvordan Pulsen Pro gør en forskel i din hverdag.